her, det er ved at blive en sag, som er ved at rive Socialdemokratiet op indenfra. Det er ret stærke ord, som den her kvinde siger til dig. TV2 News har hver uge 8 skarpe magasinprogrammer, som giver dig passioneret indsigt, perspektiv og analyse af ugens mest aktuelle emner inden for politik, finans, medie, sport og kultur. I newsmagasiner går vi bag de hurtige nyheder og giver dig baggrund, udsyn og mennesker, der ved, hvad de taler om. Og sidst, men ikke mindst, giver vi dig mennesker, der elsker det, de laver. For det bilder vi os ind, at du godt kan mærke.